Jeg vil vise jer, hvordan I laver sådan nogle små spiraler. Sådan nogle her, ud af isomalt. Til pynt på dessert og sådan noget. Jeg bruger blomsterbærs isomalt bolsjesukker til at lave det. Så varmer du det op i en gryde, så det smelter. Og der bliver det sådan rimelig flydende. Så skruer du ned, indtil det har en noget tykkere konsistens. Derefter bruger jeg denne her til at lave dem på, som er metal. Du må ikke bruge bagepapir eller noget plastik eller noget, for det bliver meget varmt, og det smelter. Så enten brug noget metal, eller hvis du har sådan en måtte, plastikmåtte. Nu bruger jeg den og tager lidt op på en ske, og så får jeg det lige til at dryppe ned her. Og så sætter jeg det på den her, og kører rundt. Det er ikke altid, den lige hænger ved i starten, men det skal den nok komme til. Sådan der. Så kører du bare rundt. Holder tungen lige i munden. Og prøver at lave afstanden nogenlunde ens. Sådan der, indtil du når enden. Kører bare lige sådan der. Så lige lidt hernede, men det kan du bare brække af. Og hvis du laver fejl, eller der er alle mulige overskydende, propper bare ned igen, så smelter det med sammen. Så sidder det her på bare lige nogle få sekunder, så er det faktisk allerede løs. Så kan du lige så forsigtigt tage den af her. Sådan. Og så har du sådan en fin spiral her.